Du tager en del 3D. Det kan du nok se. Du skal helt herud. Ja, ja. For at fange bilen. Ja, ja. Okay. Og det her, den skal den længere frem, for at få helt bagenden med. Ja, men hvordan er det egentlig? Det er derfor at se buler, noget folk vil se. Ja, det er.